Fysikprojekt om regn og dug. Varmluftballon. Formål: at finde ud af, om varm luft er lettere end kold luft. Hypotese: vi formoder, at når vi varmer luften op i plastikposen, vil plastikposen stige op i luften. Når en luftballon flyver, er det på grund af nogle forskellige faktorer. Vi vil snakke omkring dette i vores teori. Først vil vi tale om luftdensitet, så vil vi rykke videre til sammenhængen mellem P, V og T, og til sidst vil vi tale om opdrift. Luftdensitet. Idealgasligningen, som er essentiel for vores forsøg, dikterer, at densiteten vil falde, når temperaturen stiger. Nærmere forklaret og med reference til vores forsøg, betyder dette, at hvis temperaturen i luften inden i posen stiger, vil den veje mindre end den luft, der er. Nu vil vi tale om luftdensitet. Idealgasligningen, som er essentiel for vores forsøg, dikterer, at densiteten vil falde, når temperaturen stiger. Nærmere forklaret og med reference til vores forsøg, betyder dette, at hvis temperaturen i luften inden i posen stiger, vil den veje mindre end den luft, der er uden for posen. Men hvad er idealgasligning, som der bliver nævnt og brugt i dette forsøg? Idealgasligning er en ligning, som er givet ved, her er det dog en modificeret version, det vil sige, at der er ændret lidt på ligningen, men den er altså givet ved ρ, som er densitet i ballonen, er lige med mol, som står for molarmassen, eller det store M, divideret med R, som er en konstant kaldet gaskonstanten, gange P, som er lige med trykket, divideret med T, som er en temperatur målt i Kelvin. Men nu vil vi så rykke videre til sammenhængen mellem P, V og T. Hvis du gerne vil finde ud af, hvor meget luft der er inde i en pose, kan du bruge denne formel. P gange V er lige med N gange R gange T. N er her lige med stofmængde, og de andre bogstaver er det samme, som de var før. Nu rykker vi så hurtigt videre til opdrift. Opdrift er en opadrettet kraft og påvirkes af forskellige faktorer. Du kan regne opdriften ud fra en genstand eller et legeme ved brug af denne formel. F op er lige med ρ væske gange V genstand gange tyngdeaccelerationen, eller G. F op er lige med kraften op, ρ er lige med densiteten i væsken, V er lige med rumfanget af genstanden, og G er lige med tyngdeaccelerationen, som jeg sagde før. Materialer. Vi har brugt en plastikpose, et staniolbær, termometer, en sprit og en lighter. Fremgangsmåden. Mål temperaturen i rummet, dernæst mål temperaturen i plastikposen, derefter hæld så sprit ned i bæret, og så placer bæret i plastikposen, sæt ild til spritten, lad posen blive varmet op, til den er fyldt helt ud med varm luft, og mål til sidst temperatur. Efter vi havde fyldt vores pose op med varm luft, målte vi temperaturen i posen til at være 87 grader Celsius eller 360 grader Kelvin. Inden vi varmede posen op, havde den haft en temperatur på 21,7 grader Celsius eller 294,7 Kelvin. Med disse målinger kunne vi regne ud, hvor meget vægten havde ændret sig, da luften inde i posen var blevet varmet op. Vi kan skrive dette ind i idealgasligningen, som står heroppe. Som I kan se her, havde vi fået ρ, eller densiteten af luftballonen, til at være lige med 0,02989 kg gange 101.300 pascal, divideret med 8,31 pascal gange mol, molarmassen divideret med mol gange Kelvin, gange 360 Kelvin. Det vil altså til at blive lige med 0,9785 kg divideret med kubikmeter. Så lavede vi så udregning for posen, før den blev varmet op. Der fik vi det altså til at være 0,0289 kg per kubikmeter gange 101.300 pascal, divideret med 8,31 pascal gange molarmassen, divideret med mol gange Kelvin, ganget med 294 Kelvin. Det bliver altså lige med 1,198 kg per kubikmeter. Vores resultater viser altså, at luftens densitet formindskes, når temperaturen stiger, da vi altså har en forskel på 0,223. Diskussion. Vi så, at posen udvidede sig og begyndte at lette, da vi tilsatte varme. Det vil sige, at luften blev opvarmet og derved udvidede sig, og derfor blev luften inde i posens densitet lavere end den omgivende luft.
og den tyngde derfor op mod tyndere luft. Fejlkilder. Stuetemperaturen kan variere meget, og derfor varierer trykket også en del. Det fører til, at det er svært at få en præcis temperatur i rummet. Fejlmålinger. Det termometer vi brugte kunne kun aflæses ved at kigge på hvor højt op striben var, og aflæsningen kan så blive ændret ved at man måske ikke præcis kan se hvor høj striben er, på grund af at man fx kommer til at holde termometeret lidt skævt, eller der bliver reflekteret lys fra termometeret, så det er svært at aflæse. Konklusion. Vi kan konkludere, at vores formål blev opfyldt, da vi fandt ud af, at varm luft er lettere end kold luft. Vi kan også konkludere, at vores hypotese blev opfyldt, da densiteten for den varme luft er lavere end densiteten for den kolde luft, og derfor vil der blive skabt opdrift i posen.